hoppe. Der fik vi den. Bugatti, man. Chiron. Lego-versionen. Zero Rewind. Zero Rewind. Jeg vil bare lige sige, at den her trøje i hvid og grå, den er produceret på vej på lager, og man kan igen forbestille de her trøjer. De kommer lige om et par uger. Men... de er også kommet to nye farver. Da! Ja, ja, ikke dårligt. Ikke dårligt. To nye farver, ja. Yeah. Zero Rewind, ja tak. Og så var der rigtig, rigtig mange, som var ærgerlige over, at de ikke kunne bestille citattrøjen sidst, fordi den kun var til salg i en begrænset periode. Bah! Men nu kommer den ikke til salg igen. Det lavede jeg, folk. Det var over, så den kommer ikke til at sælge igen. Så i stedet så lavede jeg en version 2 af citattrøjen. Den er ikke ligesom dem, der var hurtige at købe den originale citattrøje. Den er lavet lidt om, så den er anderledes. Bræh, her er den citattrøjen version 2, og der er selvfølgelig tilføjet citaterne. How are? Men også det helt nye. Altså det legendariske, som virkelig er en del af kanalen nu. Near matter de so. Og den kan altså pre-orders, hvor du får dit navn på ryggen og hele pisse møjet netop nu. Men den er kun til salg i en begrænset periode, og det er marts måned. Resten af marts måned her er den til salg, og så er den gone forever. Men hvorfor stop der? Citat trøjen. Hvad med at hilse på citat musse modden? Jeg har simpelthen også fået lavet en musse mod med alle citaterne på, inklusive de to nye. Så citat trøje, citat musse mod. Man kan bestille begge to. Man kan bestille Zero Rewind også i de nye farver. Det hele kommer inden længe. Man kan bestille det nu. Link i beskrivelsen. Love you long time. Dab, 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 dab. Love you. Og så vil jeg gerne lige starte med at beklage mange gange, at min mikrofonlyd er lidt lav i den her video. Jeg havde pillet ved den indstilling, da jeg streamede, eller et eller andet, der gjorde, min mikrofon lige var lidt lavere. Det beklager jeg virkelig meget, men jeg håber stadig, I nyder videoen. Fordi det var første gang, jeg oplevede Lego-contentet i Forza, og så jeg kunne ikke rigtig tage det om og give jer min reaktion igen og spille de første missioner og sådan noget. Jeg ville give jer den ægte reaktion, men mikrofonen er lidt lav, sorry. Lego Speed Champions Bugatti Chiron. Are you kidding me? Den skal jeg have. Walla kebabba, jeg skal have den her nu. Lego Speed Champions Travel. Yes sir, travel to the Valley of the Lego. Oh damn. Horizon Festival presents. Here's what I see. Uh-oh. Lego. I see a world made of bricks. Ja tak. No, no, listen. And there'd be dinosaurs and pirate ships and ghosts, I guess. Yeah, what? Ghosts. We'll build a city and cars just as fast as the real thing. Oy. We'll call it Lego Valley. Det er dope ud. Det er røv dope ud. De siger overtager nu. De siger overtager. Jeg vil køre. Okay, hello. Det er så røvfed ud, den her knap der. Er det en sender? Lige sige, jeg kan køre i den, hvis den sender. Er det mig? Det er mig. I am steering the Lego Racers. Ej, hvor griner. Mega nice. Hopper. What the actual? Det står der røvdop ud. Nej. Hvis skiltene kan gå... Er det en UFO, man kører på? Okay. Hvis skiltene de kan gå i stykker på den måde, så prøv lige at fortælle mig det her. Hvis skiltene kan gå i stykker på den her måde, hvad så med træerne? Er Lego Speed Champions det eneste sted i Forza-verdenen, hvor træerne de ikke er alfa? Hvor man kan smadre træerne? Der! Jeg kan smadre træerne! Jeg har aldrig været så hype før. Min nips, de er så stivt i hvert fald af. Jeg kan smadre træerne. Det er da første gang nogensinde, jeg har været udsat for det. Wow. Dinosaurer knogler. Jeg ved, om jeg også kan smadre de store træer. Det vil være så vanvittigt. Altså, jeg har aldrig nogensinde prøvet i... Wow. Jeg har aldrig prøvet at kunne smadre træ i Forza. De plejer aldrig at kunne rykke sig. Hvad sker der her, mand? Den har røgflødt den bane her. Okay. Oj, hegn med på mig. En mixtape dropper 2-2. Oj. Damn. Okay, ja. Der er ikke nogen placering eller noget, så det er bare sådan en hyggeløb, eller hvad? Det er driftet her. It was McLaren. Yes, sir. Hvad sker der her? Et hop, eller hvad? Oj. Folk er vilde. Oj. Har lige en kejl om på ham, kejlen. Jo. Det ser sgu fedt ud. Best expansion ever, who knows. Jeg håber, der er meget indhold. Hvad fanden? Hvorfor kører jeg i den her bil nu? Hvor blev min McLaren af? I'm not even kidding, hvor blev min McLaren af? Jeg har min McLaren tilbage. Hvor fanden er min McLaren henne? Så kører jeg en Mini Cooper. Fedt. Og jeg kører sandslottet ned.
Så jeg lego det. Jeg har faktisk været ved at lave et helt Lego-rum til min datter. Jeg overvejer at lave en vlog med det. Bare for ikke. Yeah, boy. Ej, nej, jeg har ramt målene. Jeg ramte et mål, tror jeg. Kæft, den ser blæret ud i verden. Hvor er det også bare fedt at se på noget nyt i Forza. Det her, det er bare splinternyt for mig. Det like nothing, jeg har set før i Forza. Det ser virkelig dope ud. Virkelig, virkelig dope ud. I like it. Very, very much. Welcome to Brickchester. Population, a whole lot of bricks and minifigures. And you! Brickchester? Er det så... Er det så måske... hovedbyen? Oi. Sikke en intro også. Er du sindssyg? Jeg er stadigvæk ved at køre introen, går jeg ud fra. Det er ret sindssygt. Ja, Horizon Festival. Det har i Brickfester. Okay. Eller Brickchester. Brickfester. Brickfesting. Og der er ghosts. Don't worry, they're just Lego ghosts. Nothing to be afraid of. Alright. I will not be afraid. Damn, det ser altså godt ud. Det ser røv godt ud. Jeg er very impressed. Festival site coming up. Wait till you get a load of this. Oi, fireworks and lasers. Fed intro. I forstår fandme at lave nogle cool ass introer, det sværger jeg. Rigtig dope. Arrive at your master builders Lego. Okay. Oi, roller coaster. Det ser kæmpe ud, gør der. Pretty sweet, huh? We've hooked you up with a new house. Well, kind of. But we saved you the best spot in the festival. Alright, så skal jeg så bygge mit eget hus, eller hvad er det, vi er ude i her? Det er jo Lego. Legos. Jeg ved ikke, om jeg skal bygge mit helt eget hus. Det var sådan rimelig dope, hvis det er det, vi er ude i. Altså, jeg vil absolut ikke klage. Hey, sausage. Hey, pølse. Here it is. Horizon Lego Valley. Ja. Yeah. Now, Lego needs a speed champion. That's me. And the festival needs master builders. That's also me. And you... You need a place to live. That's also this me. This is the base plate where you'll be building your very own master builder's house. Okay. Skal jeg låse klodser op til det så, eller... Og hvor blev min McLaren af? I kan ikke mene, at jeg skal køre rundt i en Mini Cooper. Det er jo fandme som at spille The Eliminator, det her. Hvad kan jeg bruge det til, udover så meget her? Zero! God dang it. Cooper. Mini Cooper, altså. Okay. First things first. You need bricks. Lots of bricks. You can get them by completing brick challenges. Sygt nok. Think of it like a big box of Lego to play with. The question is, which one will it be first? Nå. Så jeg kan låse alle de her op. Er du sindssyg? Zoom out. Der er mange Legos her. Er du sindssyg? Collect another 200 bricks to start building your Lego house, står der heroppe bag webcamera. Okay, sygt nok. Jamen, hvad vil vi lægge ud med her? Et blot hus måske? Jeg kan måske ikke... First brick challenge set. Let's do this. Okay. Jamen, let's go. We're doing this. Og her er kortet. Yes! Oh, this is so much cooler than the little speed champion set my nan got me. Scaled up Bugatti Chiron is finished. Get down here for the race. Og det var den her, det var den vi så reklamen for. Det var den her vi så reklamen for. Bugatti Chiron Lego Speed Champion. Prøv lige at forestille jer, hvis noget vi kan bruge We've den i resten. We've modified your car dashboard to display objectives for the challenge you're tracking. I'll be in touch when you've completed it. Prøv lige, hvis nu at man sådan skal arbejde sig op på den her Lego ø, ikke også? Man sådan skal få en bedre og bedre bil, ikke også? Hvis så vi starter med en Bugatti Chiron, det er rimelig uretfærdigt. I should have mentioned, things are a little different this time round. There's a whole valley full of events and stunts already set up for you to discover. Okay. Just gotta go find them. Okay, så jeg skal finde det. Der er den der Bugatti... Ej, det var Brickchester Rally Event. Det udsætter vi lige lidt. Fordi at grunden til, at jeg egentlig startede med at installere den her Lego Expansion, det var fordi, jeg så billedet af den Bugatti der. Og det var faktisk hele grunden. Was that the challenge you were going for? Hallo? Never mind, it still counts. Nice work. Fik jeg lige en challenge? Hvad fanden gjorde jeg? You're only a few bricks away from putting a Lego roof over your head. Nå, City Center fandt jeg. Okay. Which challenge will it be next? Jeg fandt bycentrum. Jamen jeg tænker stadigvæk bare, det er det der rally, der vi er ude i. Hvor en gang vi er færdige med at få den her bil her. Hvis, hov, nu untrackede den vist. Hvor er det der henne, det her? Så hvis jeg kan starte ud i det her Lego Valley halløj med en Bugatti Chiron, hvor OP vil det ikke være. Wow, Horizon, Amy Simpson here in the pulse booth. And I'm just,
I'm just checking here. Very, very OP. Yep, that showcase race officially blew my mind. Congratulations to both driver and pilot. I don't think we'll ever see something like that after the Bugatti Chiron. Now you try and catch your breath with another fresh tune here. While I try to regain my senses. Vi på vej derhen nu. I'll be right back. Prøv lige at se der, Bugatti versus Bugatti, Lego versus Normal, Chiron. Det er sådan en latterlig bil, Bugatti. Så vi kører mod en real deal Bugatti i vores Lego Bugatti. Alright. 5% done. Ikke verdens længste løb, kan jeg se. Jeg har givet noget gas, næsten 300 km i timen nu, og den lyder bare, altså den lyder som en drøm, den her Bugatti. Like a dream. Wop. Ramte lige lidt her i svinget. Lidt mere. Alright. Og så ligger vi nummer uno. Vi er allerede en tredjedel færdig. Det er ikke særlig langt event. Det her. Hold da op, den drejer ikke så skarpt, men vi kører selvfølgelig 250 km i timen. Så selvfølgelig er det ikke meningen. Oj, det var lige før hegn med på vejen med ekstra, vi droppede der. Alright. Hvad siger han bagved os? Okay, han er ikke langt væk, faktisk. Bremse lidt her. Whoop. Ligger på en... der skal godt nok bremses her. Er du sindssygt lige og lige sniffe til Lego-planterne en lille smule, og så er vi videre. Så er vi videre. Vejtagen! Yep. Okay, endnu et skarpt sving. Ja. Endnu et very, very skarpt sving. Okay, her også. Er du sindssygt, mand? Okay, videre. Vi er videre. Det er stadigvæk nummer 1, 70% done. Den her Chiron her, det er daddy's, det kan jeg mærke. Er det det andet sidste sving, vi kommer ind i nu? Det tror jeg, det er. Og vi tager lige en lille margarita med på vejen. Så kommer vi ind i det sidste sving, tror jeg. Og så skal vi bare have bundgas. Ja tak. Ja tak, nu kommer der bare lige en lille chikaneværk heroppe, og så er det det. That is it, ladies and gentlemen. Skulle man lige have håndbremse. Whoop! Easy. Lego Bugatti. Dope, man. That's what I'm talking about. Lego triumphs again. Yeah, what boy. Drive. Was he in your curb mode? What? Just toss me back the keys, I'll, I'm kidding, you keep it. Der fik vi den. Bugatti, man. Chiron. Lego-versionen. Vanvid, man. Det hedder man start på den her Lego i til gengæld. Den første bil, vi låser op over, det er en Bugatti. Jeg ved, om det er sådan lidt snyd, hvis man normalvis skal arbejde sig op på Lego-en, og så vi bare starter med en Bugatti. Det er en rimelig stor opgradering fra Mini Cooper'en i hvert fald. Så vi går fra Mini Cooper til Bugatti. Got it. Okay, hvordan tjekker vi vores bil og sådan noget? Er det samme menusystem herover på øen, eller hvad? Lad os se. Det går jeg vel ud fra, det er, eller hvad? Det tror jeg, det er. Jeg ved, om jeg stadigvæk har alle mine cars, eller hvordan? Ja, okay, det er stadigvæk... Kan jeg køre alle de cars, jeg har normalt? Kan jeg også køre i dem herover? Eller hvad? Lad os lige prøve at finde Bugatti'en. Her er Bugatti. Der er Bugatti Devon. Den har sikkert nok kun en af. Eller er der noget, der hedder Lego? Eller er det den her, jeg lige har låst op? Der står godt nok ikke new ved den. Hvilket undrer mig lidt. Er der så noget, der hedder Lego? Eller hvad? Jeg skal lige greje det. Jeg skal lige finde ud af at tilgive mig. Men jeg skal lige finde ud af det. Der er ikke noget, der hedder... Jo, der er så Lego Speed Champions. Den er lige her. Der. Så jeg skal låse Lego-biler op. Okay, get in car. Yes, please. Vores hele line. Oh, god. Jeg ved, om jeg så også kan opgradere den og så videre. Damn, boy. Damn, boy. That's a Bugatti. That's a Bugatti. Okay. Lad os bare prøve et eller andet her. Cross country et eller andet. Ja, ja. Lad os bare prøve det. Lad os fyre ud i vores Bugatti og hygge os. Hvis jeg kan bruge Bugatti'en, har det ikke engang set, at jeg kan. Jeg griner, hvis jeg kunne. Det kan jeg. Jeg kan bruge Bugatti'en. T-speed. Yikes. Lad os bare prøve at bruge den. Damn, den ser sweet ud, den her bil, man. Very sweet. Jeg ville ønske, jeg kunne lave min mand om til en Lego-mand. Jeg ved, om man kan det på en eller anden måde. Jeg gad godt være en Lego-mand.
Men er jeg egentlig ikke det, når vi er inde i løbet, bliver så ikke til en Lego-mand? Det tror jeg faktisk, jeg synes, jeg så mig selv være en Lego-mand. Nu kan jeg ikke huske det. Lad os prøve at se. Jeg står godt nok der er jeg ikke ret Lego-agtig. Men er jeg ikke det, når jeg kommer ind i den? Lad os lige prøve at se. Lad os lige flip kameraet her. Jo, jeg er en Lego-mand. Okay, det bliver man bare først, når man starter løbet. Okay. Hvad? Jeg kører mod almindelige biler, eller hvad? Kører jeg mod almindelige biler? Eller kører jeg mod Lego? Jeg tror sgu, jeg kører mod almindelige biler. Oh, jeg har lidt for meget fart på til det her event. Are you kidding me? Jeg er ikke sikker på, den her Bugatti, den er skabt til det her offroad-løb. Jeg tror ikke, det er meningen, man skulle køre så hurtigt. Jeg kan ikke rewind. Okay, GG's. Jeg kan ikke rewind. Jeg tror lige, vi tager en lynhurtig restarter til gengæld. Fordi det holdt da ferie. Jeg fløj jo nærmest hen på en anden ø. Jeg havde alt for meget fart på. Og så kunne jeg overhovedet ikke bremse whatsoever. Jeg tror allerede, jeg var 18% done. Altså er det her løb bare et hop og så målstrejf? Okay, det skal vi lade op. Jeg kører mod rigtige biler, kan jeg se. Ja, jeg kører ikke mod Lego-biler. Men jeg rykker de her biler for sindssygt. Ah, okay, måske ikke lige de forreste biler. Dem rykker jeg ikke så meget. Jeg tror, jeg bremser lidt her. Er det ikke meningen? Eller skal man bare bremse, når man lander, eller hvordan? Det gik bedre i hvert fald. Men jeg kan godt nok ikke rigtig holde den her Bugatti på vejen. Det er også... Altså, det er modigt at vælge en Bugatti til sådan noget off-road country eller noget her. Den... den kan bedst lide asfalt. Det kan den altså. Ej, der flyver bare Lego-klodser. Og hvor alt er du sindssygt. Asfalt, det kan jeg lige. Asfalt, det kan jeg lige se. You love to see it. Jeg kommer at flyve op her. Jeg skal bare ikke flyve ud over banen igen. Okay, jeg er meget skævt på den her. Altså, jeg er virkelig skævt på den her. Vi håndbremser, håndbremser. Og den anden vej, den anden vej, håndbremser. Jamen, så vent sgu da om. Det er der, ja. Fedest, fedest. Please see, jeg kan rewind noget mere, ellers så det havde løbet ødelagt. Hvis ikke jeg kan rewind mere, så det her løb fuldstændig ødelagt for os. Hvor er checkpoint? Det kan jeg ikke se. Hvor er det checkpoint, jeg har mistet? Det kan jeg ikke se. Hvor var meningen, at jeg skulle ramme det der checkpoint? Okay, det der er det første checkpoint, okay. Så jeg skal mere til højre i hvert fald. Den klarer vi. Så kører vi bare herhen. Sådan der. Meget bedre, og nu rammer vi også helt lige vanvittigt. Ja, okay. Og så rammer vi så jorden, og så ændrer den fuldstændig retning. Altså, hvad skal man gøre? Vi laver det mest perfekte lige hop. Ja, det kan jeg ikke ændre nu. Jeg kan ikke rewind mere, okay. Fair nok. Zero rewinds, det er også, hvad vi kører. Ish. Okay, det gik faktisk meget bedre. Jeg skulle bare lige bremse det eller andet, for alt så. Nå, okay, der var et rødt sving. Det har ikke lige set zero rewinds. Zero til en enkelt rewind, det er det, vi kører, I ved det. Så vi skal bare lige have bremse. Så er der grund til der. Okay, det hjælper meget. Den her Bugatti, den har virkelig svært ved at følge med i de her swing. Den er lavet til asfalt. Det kan man tydeligt mærke. Er den lavet til vand? Jeg tvivler om. Hold da op, den kigger rundt den her Bugatti. Okay, der skal også bremses. Asfalt! Siger jeg asfalt? Me like the asfalt, please. Give me more asfalt. Vi lægger nummer 1. Det er dope. Whop. Flyver den nærmest igennem checkpointet. Hold kæft, vi har bare på. Der var nogle træer. Jeg gad virkelig prøve at ramme nogle af de store træer, bare for at se, om de stadigvæk er alfa i forhold nu. Eller om de er blevet nerfed i Lego Island. Det kunne være dope. Okay, vi må ikke flyve for langt her, fordi der kommer et sving i efter, kan jeg se, så jeg tror, at den slipper gassen. Især fordi vi skal lige herhen, så kan vi bremse lidt her. Ja. Vi skal op lige se her. Ja, vi kører lidt mere forsigtigt, nu kan vi være nødt til. Altså, vi er rigeligt foran alligevel, så vi kan lige skal køre den lige lidt smule forsigtigt. Okay, så går det lidt lige ud her. Og vi skal til venstre her ved stranden. Ja, boy. Og så skal vi komme for langt ud i vandet, fordi det kører man simpelthen så rustende. Altså, man glider alt for meget i vandet. Og det er jo galt, jeg føler, jeg er meget foran. Lige pludselig kom jeg godt nok langt foran. Og jeg har kun brugt en halv rewind eller sådan noget. Max. Dope. Øj. Stærne, de ser godt nok ud, som om de bare flytter sig. You love to see it. You love to see it. Johnny boy, han er alfa. Langt over træerne nu. I freaking love it. Sindssygt, boys. Vi har den her. Vi er Lego Speed Champion. Jeg tror allerede, jeg har låst op for, jeg er champion. Det må jeg være. Tusind tak, fordi I set den her video, boys. Giv den et stort fedt like. Smid en kommentar. Jeg håber, I følger kanalen. Der kommer også til at komme noget Lego-content fra nu af.
Jeg håber, I sætter pris på det. Jeg gør det i hvert fald. Super Wheel Spin Unlocked! Jeg tror fandme, jeg har nogle stykker af dem efterhånden. Jeg ved, om vi i næste video skal have brugt dem, fordi jeg har godt nok mange af dem. Anyway, vi ses i det næste video, boys. Love you. Long time.